Godmorgen, det er næste dag i dag, og vi har lige været nede at træne. Vi lavede bare lidt cardio i dag, og nu har jeg skiftet til bikini. Og så skal vi ellers ned og spise morgenmad nu. Klokken er 10:09. Senere i dag skal vi ind til Alanya by, så der tænker jeg, at jeg vil tage jer med. Jeg filmer ikke så meget her for morgenen, fordi at det har jeg ligesom set de andre dage. Jeg er kommet op fra stranden, og jeg har jo som sagt ikke rigtig filmet noget i dag. Jeg har lige været i bad og fået et outfit på. Vi skal ind til Alanya her om en times tid, så det bliver mere hyggeligt. Jeg har fået lidt meget farve på brystet i dag, så det brænder lidt. Jeg skal have lagt noget makeup, tænker jeg, sådan noget lidt noget bare lige før. Gør lidt ud af mig selv. Nu er jeg kommet ind til Jus, og vi skal sidde og lægge noget makeup. Vi har købt sådan nogle, så vi ikke får vores makeup i øjnene, når vi lægger mere. Nu er vi færdige med at lægge makeup, og det her det er resultatet. Ej, der står helt familie forsamlet. Nu skal vi nemlig til Alanya. Vi er forsinket. Vi er forsinket. Outfits. I skal bare op på bordet. Skal vi med sådan en her taxa ind til Alanya? Ja, sure. Okay. Ej, jeg bliver nødt til at sidde ind til der. Er vi i taxaen, og nu går turen mod Alanya? Jeg tror, det er 45 minutter. Vi ses snart. Nej, det er bare det der, jeg har fundet på. Vi er kommet ind til den første shoppingbutik. Og der er simpelthen så meget Moncler og Prada. Så hyggeligt. Ikke også? Vi er kommet ind til byen og gå. Og der er en masse markeder. Det er mest uægte produkter, der bliver solgt her. Men det er da meget hyggeligt at gå rundt og kigge på og komme lidt ud fra hotellet. Og det er faktisk meget dejligt temperatur lige nu. Det er lidt varmt. Ja, det var. Du er fedt, min ven, ikke? Alle siger, I dansker. Hej. Du skal have slush ice. Ja. Det er så varmt. Og der er også en lille miskat derovre. Hvilken slush ice skal du have? Dem alle sammen. Strawberry, mango, blueberry, lem og lemon put. Den der sorte er så mega sød. Åh, hvor den lille. Hej, I to. Hvad? Ja. Wow. Kan du få den åbnet? Lækkert med lidt slushy. Du har også fået slush ice? Yep. Hvad rater du den fra 1 til 10? 9. 9? Okay. Oh, den er god. Hvad rater du den på? Hvad rater du den til? 8. 8? Hvad giver du den til? 7 ud af 10. Vi står lige nu på holdet, der skal der her. Vi står lige nu og kigger på et sted, hvor vi kan spise en lille smule mad, fordi vi føler, at vi har gået byen rundt, og den er ikke så stor, så vi har kun været her halvanden time. Så tror jeg, vi smutter herind og måske får noget mad, bare noget småt og en eller anden drik. Ja, det er det, vi laver lidt. Ham der, han prøver at lokke os herind. Det hedder jeg ved sådan nogle steder her, det er, at der er mennesker overalt, der hiver fat i en og vil have en ind på sådan nogle steder, og man gider jo ikke gå ind, når folk kommer sådan her, hello, good price for you, og sådan noget. Men det gør de jo alle steder, så det er jo bare sådan, det desværre er. Nu går de i gang med at lave bord til os.
Det smager sidder godt i de her stole, ikke? Lækre puder. Vi skal have et eller andet tyrkisk specialitet nu, når vi er tyrkeret, ikke også? Jamen. Jamen. Det kan godt være det den eneste størrelse, der er. Skål for Alanya. One more is coming. Nu har vi fået en lille starter med noget lidt forskellige saucer og oliven, tror jeg det er. Dem her lige bestemt. Det var ret godt. Nu får vi dessert på husets regning. På husets regning? På husets regning. Jeg er ikke i husets regning, jeg er gammel fra Danmark. Subscribe til Olivia. Åh, tak. Godmorgen alle sammen. I dag er det den 21. juli, og det betyder altså, det er min fødselsdag i dag. Og ja, jeg fylder 20 år. Klokken er lige nu 9:10, og jeg er lige blevet vækket for en halv time siden med sang og alt muligt. Og min mor og Josefine kom ind og hængte flag op, og så det er mega cute. Nu skal vi ned og have noget morgenmad, og så ved jeg egentlig ikke, hvad der skal ske resten af dagen. Men jeg har lige taget det her outfit på. Bare en bikini og også det her lille sæt til at komme ned og spise morgenmad. Emil står her i baggrunden. Ja, vi skal bare nyde dagen. Det er godt vejr. Det er slet ikke. Du er sød, jo. Det er jo slet ikke, fordi det har været godt vejr alle de andre dage også. Så lækker du. Flinthallen. Hej Flint. Hej Flint. Ej, hej. Tillykke! Nej! Hvad så? Hvad varme der? Så har vi lavet morgenmad, omelet og lidt frugt og fået tre gaver. Det er helt vildt, hvad jeg har sat med hernede. Og Olle også. Ja. Og tyrkisk flag. Og tyrkisk flag. Og vi har lavet morgenbord. Ja, lækkert morgenbord, du har lavet, mor. Ja, vent. Vi har fået tre gaver her til morgen. Dem skal jeg åbne nu. For helvede, mor. Skal hun have kaffe lige midt i det hele, var? Jeg starter med Olivers gave. Jeg har fået. Ej, hvor fint. Ej. Sådan små armbånd. Det er godt nok flotte. Tak, Olle. Hej, mormor og Thomas. De ligner jo lidt hinanden, så. Det ligner bare meget tungere end hinanden. Måske er den her pakke, den du kom til at vise mig, mor, på FaceTime. Mor og mig, vi snakkede på FaceTime sammen, og hun var sådan, ej, nu skal vi snart til Tyrkiet. Og... ej, Olivia, jeg har lige fået din gave hjem. Prøv at se. Nej, hun troede, jeg just nu. Ja, men du sagde mig mit navn. Nu skal lige se, jeg tager, og så tænker jeg. Og så siger... lige da den hakkede, lige da du havde gaven foran, så jeg så den sådan 5 sekunder. Og så sagde du, hvad siger du så? Og så tog jeg den væk. Ikke noget. Okay, jeg kan se det fra noget, der hedder Jotex, og jeg ved, det er sådan en bolig hjemmeside. Ellers er det de der... Nej, der er 8 lys der derinde. Så man godt pakket den her mor. Ved du hvad det er? Det ser ud til servietter. Ved du? Du skal ikke gætte, altså du skal lige stoppe. Jo, man kan huske, hvad jeg elsker mig dem her. De er vildt pæne. Ej, hvor flot det er til, når man kan lægge det, og så kan man lægge en serviet wow. imellem. Det er sådan de er nogle serviettholdere. Og så er de helt vildt tunge. Ja, de er meget, meget tunge. Der havde gæster på besøg, så lå det bare. Ej, det er vildt glad for, mor. Det var godt. At Thomas og mor, tak for det. Ja, det er godt, det ikke er mig. Jeg tænkte ikke, jeg ville få det, men fedt der. Ja. Ah, der kom den, mor. Og jeg har faktisk glemt det igen, du har set. En parfume. Det er jeg glad for. Og den der står fucking godt, den her. Ja, så. Eller den hedder Fame fra Paco Rabanne. Se, hvor sej den er. Du tager bare min trykke. Så. Ej, den der står fucking godt. Ej, den er god. Jeg kunne ikke lægge den. Hey. Det er meget god. Ja. Okay, hvad står der her? Hvad fanden står der her? P. Du sagde det lige. P. Ja. Brut. C. Brut. Ja, så får tre pandekager. Nå, du er så brun, mand. Emil har lavet pandekager til mig. Et lille fint hjerte. Så nu skal vi smage dem. Gode. Ej, flot P. Jeg var bange, da jeg var sådan. Nå, hvor er I søde. Hvordan har I det? Ej, fint. Og du er verdens stædigste. Han prøver at holde dig dernede. Og jeg kan bare høre dig flæt. Jeg tænkte, at det var sødt. Og det er hjerteballon. Ej, og sådan en lille nøglering. For at
Nej, hvor sødt. Er det favoritærlet? Det vil jeg rigtig gerne have. Ja, det er lige det, han ønsker sig. Ej, og så sådan en toilettaske, det kan man altså bruge. Start her noget fra. Du skal starte. Gå efter større. Det er sjovt, bro. Det er gave til Aros, er det? Nej! Det er fordi, hun aldrig har været i Aros. Må du sødt, bro. Så skal vi få Aros sammen. Ja, mere kultur i dag. Ved du, hvad det er? Ved du, hvad jeg tænkte på? Så følte jeg, at vi kunne fise mig sådan. Ej, den gør det over. Ej, det er sjovt. Ved du, hvad det er? Ja, det der billede med vores øjne. Ja. Det er sådan noget, så skal vi ind og have taget et nærbillede af vores øjne, så kommer vi sammen. Ej, det er fucking god idé. Hvad fanden er det? Det er for, du er kreativ. Ved du, hvad det er? Sofa, eller? Hvorfor er det så sjovt? Vil du ikke have den? Jo, jeg vil fucking gerne have den. Ej, hvor nice. Nej. Du kunne sgu da købe en bandier her i Tyrkiet. Ej, hvor er de cool. Ej, de er nice. Nå, de er virkelig små. Ej, de er fede. De er fede til dig. De er så sød. Og ved du hvad, jeg havde faktisk lidt tænkt. Nå, ej, det er typisk, ikke? Nå, nu går vi lige ud for jer. Nu er vi kommet ned til vandet, og vi har fået sådan nogle her af nogle random dudes. Så dem tror jeg, vi skal ud i nu. Ja, men jeg tænker bare, at vi skal lige kigge på stranden og ligge og sole. Og det er jo sidste dag, vi er her. Vi skal hjem i nat klokken 3 på hotellet, så vi kommer ikke rigtig til at sove. Det skal nok blive hyggeligt. Og jeg havde virkelig ikke forventet den der surprise, der var lige før på værelset. Det var, da jeg kom hen, så var jeg sådan, hvorfor fanden er døren åben? Jeg var sådan til Emil. Hvad sker der? Og det var helt mørkt derinde, og jeg kunne ikke se noget. Så det var virkelig en god overraskelse. Mega sødt af både hotellet og min mor og så videre arrangere det hele. Med min kan i vandet. Drengene skal have vafler, til de spiser frokost, og mig og Josef bare ligget på solet. Og så har min far lige ringet og sagt tillykke, han er i New Zealand nemlig. Og mig og Josef er faktisk til Australien her om et par dage. Vi rejser den 26. så det er jo om 5 dage, så det bliver altså mega spændende. Vi har fået mange nye. Yes, please. Thank you. Thank you. Nu skal vi åbne den her lækker is. Jeg håber ikke, den er smidt. Lille tegn efter. Nu skal mor, Thomas og Oliver ud og flyve parasailing, så de er på vej ombord på båden der, og så nu sejler de altså ud. Ej, det bliver spændende. Jeg har jo prøvet det før i Frankrig med Jus og min far. Nu er de oppe i luftballonen her, eller faldskærmen, hvad det hedder. Det er lang tid siden sidst. Vi har både spillet tennis, og jeg har lige været i bade, gør det ikke med håret. Fordi jeg var i bade i går, men så har jeg taget en fin kjole på. Og nu skal jeg lægge noget make-up. Klokken er omkring 6, tror jeg. Nu har jeg fået lagt en lille smule make-up. Og tror jeg bare, at Emil og jeg måske skal spille et spil. Og så skal vi ellers mødes til en drink og have noget aftensmad der klokken 7. Det er dejligt vejr, og vi skal flyve hjem, eller vi skal have foretaget klokken 3 i nat. Fordi vi skal flyve klokken 6 i morgen tidlig. Det her er min kjole, den er fra Pieces. Den er godt nok købt i magasin. Nu er vi bare ned for at få aftensmad. Ej, hvor er det fint. De er virkelig op der, de mange der dækker op der. Det er virkelig flot. Du bruger det. Ej, jeg er så ligeglad. Nu er vi kommet ned til aftensmad, og der er blevet lavet et så pænt fødselsdagsbord til mig. Det er helt vildt. Og jeg har endda fået en ekstra gave her fra Sille og Mikkel, så det er mega hyggeligt. Gud, jeg er på date. Ej, for sjov. Har du godt deres kæmpe tillykke med 20. Tillykke med fødselsdagen igen. Tillykke. Og så er det teenager med et skat. Jo, tillykke skat. Åh, det er sådan et fint. Skål. Ja. Skål. For et lille glas som champagne. Ja. Ej. Ej, hvor sød. Hvordan kan det lade sig? Nej, jeg dør. Hvordan kan I gøre det? Det er jo genialt, der. Ej, jeg får helt nutidigt. Nej, hvor er du sødt. Så er der sådan en fucking god gave. Her med sønnen. Der er også sådan en flæppe.
Der er så flotte solnedgange hver aften her, og solen er lige ved at gå ned bag bjergene. Så det er mega pænt. Sidste solnedgang her i Tyrkiet. Happy birthday! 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 Happy birthday!